Ja, jeg skal bygge morfars og lillebrors hus fra den her serie. Jeg prøver lige, måske hvis jeg kan finde ud af at sætte et billede derop. Den her. Okay, for den der, hvor at hun skal komme over til sin mor og far. Så jeg skal bygge huset seriøst. Der er intet i det. Så lad os gå i gang med at bygge det. Jeg tænker, vi starter med køkkenet. Ja. Jeg tænker, vi går for et blåt tema, fordi havet er blåt. Så ja. Vi rykker det herover, så det kan være plads til køleskab. Ikke det. Tænk, hvis den lige kunne flyve. Sådan der. Flot. Men det skal vi ikke. Så det her. Perfekt. Og hvordan står det? Det er fint. Jeg tager bare alle mulige sådan. Den her skal vi have stående her. Men sejt. Det er sejt. Det skal vi have. Okay. Vi skal have den her, fordi vi skal altså lige blande noget med den her og det her, og vi skal også bruge den her og den her. Ja, sejt. Så nu tænker jeg måske, at vi skal... Jeg har lyst til at putte nogle gardiner. Lad mig lige finde nogle. Vent i det her ikke gardiner. Vent, er det? Så vender jeg den her om. Ej, det er jo perfekt. Ej, flyt du skraldespand. Det fylder ikke helt. Sådan kan vi ikke tage det. Ja, vi tager lidt mere ind over. Ja, det ser egentlig godt ud. Føler jeg. Stop med at bevæge dig. Tak. Og vi skal have et billede. Måske i krabben. Det kan være der. Men jeg føler ikke, vi skal have. Jeg føler lidt for stort måske i skibet. Nu føler jeg bare, det er for lille, men hvad skal vi tage? Måske skibet skal være her. Og er der nu plads til krabben? Der står ved plads, måske. Den har rykket lidt. Så rykker vi den lidt. Okay, den har lidt længere ned. Okay, ja. Det føler jeg egentlig er godt. Okay. Skal vi have sådan en no-touch? Nej, det ødelægger lidt. Væk. Okay. Vi skal i hvert fald have et bord til, at man kan spise i. Eller spise på. Tage tallerkenerne og tage maden. Ja. Okay, det her bord. Skål. Er der måske et blødt bord? Og det her skal vi have i stuen. Hvor end det kommer til at være. Okay, hvad skal jeg bruge sådan? Oh my god, hvad? Hvad skal jeg bruge som stol? Okay, så min iPad gik lige bare død, og så stopper det. Men den saver altid en video, jeg er i gang med, selvom den går død. Så jeg troede, jeg var jeg filmede efter, men så har jeg lavet det her. Hvad synes I om det? Ja, jeg synes, det er meget fint. Og jeg tror, vi skal i gang med det her rum. Og så til sidst lægger vi farve på væggene og gulvet. Og så jeg elsker den her lille ting. Den er egentlig meget nuttet. Især de der lille små bige. De er så nuttede egentlig. Okay, vi må i gang med stuen. Men jeg føler sådan,
det her bliver nødt til at være lillebrorsværelse, så måske sådan, det her kunne være en lille stue, den her halvdel, hvor hvis nu vi slæder den her dør, så fra den dør, der er lukket af, så er det, at det er stuen, og så fra den her dør af, er det morfars værelse. Så ja, vi starter med at lave sådan en stueting. Skal vi tage den her sofa, hvis nu nogen kommer forbi, for eksempel hende, der gør? Okay? Ja, fordi så kan hun få det. Ja, det bliver der. Det her bord. Kunne det ikke være lidt højere? Føler jeg bare, men måske det her bord. Det ser jo bare dumt ud, føler jeg. Jeg finder lige et bord. Så jeg har ikke fundet et bord, men jeg kom til at gå ind på der, hvor skærmen er det, og så jeg bare til et tv. Vi har brug for et tv. Altså, det har vi brug for. Jeg prøver at lave efter et godt bord, som vi kan bruge. Fordi jeg føler bare, jeg tænker om det her, eller er det for lille sådan. Det kunne egentlig godt være. Skal vi? Kan vi lægge på 2? Det bliver lidt større. Ellers ser det bare dumt ud. Det gør det. Mit bord. Lad os se, om det her kunne virke. Det kunne godt ligne, at den ikke sover oven i bordet. Men jeg tager lige en karakter. Ja, jeg tager bare lige hende her. Ja, vi bruger bare det her. Og et til maleri. Okay. Vi har måske sådan nogle rumvæsener, eller det her. Det her. Ikke? Jo. Så det er ved stuen. Men vi har brug for et tæppe. Og så er det stuen. Nej, men ikke det. Det er det. Ja. Så jeg har en idé. Jeg får lidt her ovenpå. Jeg bruger bare det her. Jeg er god til at beslutte mig. Okay. Så på den side. Ja, det bruger vi bare. Og så skal vi gøre klar til værelset. Ja. Skal vi bruge det her? Eller venlig, er der en bedre seng hernede? Nej. Og den her kunne være god. Ja. Jeg tror, vi bruger den. Og så hvis det skal vi lige lukke. Nå ja. Okay. Så ændrer det op. Så ja. Den. Jeg tror, vi tager et grønt tema her. Ja. Ikke den grøn. Og det her. Det er meget nyttigt. Så måske nogle skab. Nej. Vi må lige finde. Vi tager bare en hvid en. Altså. Jo, hjælp. Og vi tager lidt skab. Eller så. Nej.
føler da godt, vi kan bruge det. Jeg ønsker, vi kunne farve møbler. Sorte møbler, ja. Intet. Okay, jeg tror bare, vi bruger den her. Ja, og så jeg putter ikke tingene dernede endnu. Og så barneværelset, yay! Okay, en lille racerseng, hvis jeg kan binde den. Så tror jeg, vi bruger den der racerseng. Den her. Som, ja, han skal sådan sove tæt på dem. Men jeg føler, han skal sove sådan her, så han kan kigge derover i det smukke hav. Ja, hav. Okay. Et tæppe selvfølgelig, hvis nu han ruller ud af sin seng. Racer. Bare alle drengens drømme. Det var lige racer. Biler, alt muligt. Jeg ved ikke, hvad en dreng kommer om. Sådan, det handler lige sådan. Når for eksempel min fætter, han har 1.400-500 biler derinde. Altså, han har seriøst flere biler end hele verden. Måske ikke hele verden, men ja. Vi sagde intet. Men har jeg gået forbi et blåt? Ja, det har jeg. Det ligner sådan, det er en eller anden skolelokker. Nej, ikke sådan, jeg taler engelsk, mens jeg mixer det med dansk. Ikke sådan en barnelokker eller et eller andet. Sagen dog. Okay, hans tøj kan godt være der nu. Dobbelt. Det er altid godt med en dobbelt. Trobbel. Nej. Der kan ikke være en trobbel. Okay, så jeg laver lige det her værelse færdigt, og så ja. Okay, så jeg har fået hendes værelse færdigt. Der er slider hernede. Og så nu skal jeg bare finde noget, hvad der skal være på væggene, sådan der kan farve. For hans, hvis kunne det ligne et eller andet racer noget? Nej. Vi kunne bruge det her. Nej, det her. Lad os lige se, om der er et eller andet. Nej. Synes jeg føler bare, at han skal have Svampebob. Ja, Svampebob. Unfold, I still see that glow when we're lying in the dark and you're
I know that I feel it, I feel it. And as the years unfold, I still see that glow. Although we're lying in the dark, and you're holding my hand so tight, everything just feels so right. And now we're dancing slow, like we did when we were first in love. And I still can't believe this feeling. Every word you say I'm hearing. Forever and always I'm all in. Even when the world keeps spinning, I'll keep thinking out loud. I'll keep thinking out loud. And when we're old and gray, I'll still love you the same way. With every wrinkle and line, I'll be yours, you'll be mine. You're the rhythm of my heart, and I'll never let go, not from the start. So now we're dancing slow, like we did when we were first in love. I still can't believe this feeling. Every word you say I'm hearing. Forever and always I'm all in. Even when the world keeps spinning, I'll keep thinking out loud. I'll keep thinking out loud. I'll keep thinking out loud. And I'll love you forever now. I found your picture on the shelf. A moment frozen all by itself. You smiled in that old frame, and time stood still. But things have changed. The colors fade, but I can see 1,000 memories staring back at me. It's funny how a single click can hold the love that we can't fix. In this photograph, you're right here with me. Your eyes are smiling and it's all I need. The years have passed, but in this frame, you're always close, you're never far away. So I'll hold on tight to this photograph, a snapshot of a love that couldn't last. We were young and unaware, captured in the light without a care. The world was ours, we had it all, but time moves fast, it takes its toll. The colors fade, but I can see 1,000 memories staring back at me. I wish I could turn back the clock, but all I have is this picture to hold. In this photograph, you're right here with me. Your eyes are smiling and it's all I need. The years have passed, but in this frame, you're always close, you're never far away. So I'll hold on tight to this photograph, a snapshot of a love that couldn't last. Maybe one day we'll meet again, but for now I'll keep this moment in the end. It's just a photograph, but it feels so real. A piece of you I still can feel. In this photograph, you're right here with me. Your eyes are smiling and it's all I need. The years have passed, but in this frame, you're always close, you're never far away. So I'll hold on tight to this photograph, a snapshot of a love that couldn't last. A photograph, just you and me.